Jeg får motivation af at lære noget nyt, og jeg får aha-oplevelser. Det er skide sjovt at have mit fag. Det, der motiverer mig for at være på det her studie, det er, at jeg rigtig godt kan lide tal, og rigtig godt kan lide matematik. Og så har Matematisk Institut det største stykke af kage og billigste kage. Ja. Og så er det rigtig hyggeligt at være her. Det er en god atmosfære. Og vi har en rigtig god studiegruppe, så man har lyst til at komme. Og nogle gode læsemakker. Ja, og det, vi har lyst til at være her. Sådan at det, man får lyst til at være her, når der er nogle søde mennesker. Og vi har en rigtig god klasse også. Det, der motiverer mig på studiet, det er, at fagene hænger sammen tværfagligt. Du kan bruge det, du lærer i det ene fag, til noget, du lærer i det andet fag.